Hvad så folkens, velkommen tilbage til endnu en video her på The Danish Potato DK. Som I kan se her, så er jeg ude at køre i den her lille John Deere. Den nye John Deere, jeg har købt. Og det er simpelthen en bomuldshøster, tror jeg det hedder. Og jeg er lige nede på vej. Jeg er på vej ned til en mark hernede, som jeg har købt. Hvor der skal høstes der bomuld. Således vi kan få noget tøj på vores kroppe. Jeg tager lidt smutvej her. Det er nede til mark nummer 47. Den her, den kan ikke, det er helt sikkert ikke en maskine, man skal transportere langt. Så skal man lige købe en lille lowvogn, som man kan smide på. Således at man kan transportere den noget hurtigere, for det her, det går godt nok noget langsomt, synes jeg godt nok. Men det er sådan, det er. Der skulle være herhen 47. Det er også efterår her, oktober måned. Det ser ret fedt ud med de her farver her, det synes jeg helt sikkert det gør. Lad os se, jeg håber ikke det er visten. Det er deroppe, jeg tror ikke det er visten. Så er det lille flod her, vi skal op over. Det er klart rørt. Det er deroppe, jeg skal nys. Hold op. Åh, det bliver her. Åh, shisha. Vildt nok. Lad os prøve at se, om vi kan få fyret op i den her lille tærske her. Jeg synes, det står på række af begge veje, så jeg tror bare, jeg kører den her vej. Så vil jeg lige noget lys med her. Sådan der. Det er egentlig bare at køre ind til den her. Så høster den egentlig bare noget bom. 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 Den kan jo bare tage 6 rækker ad gangen. Det er sådan lidt, det er faktisk sådan effektivt nok. Jeg tror egentlig bare den suger det her bom, der er planten. Så hvis det bare falder af. Bom, det er sådan en mærkelig, det er sådan egentlig sygt, når man kan plante den bom, og så kommer den med materiale, så man kan lave 12 eller tøj, egentlig, der er bunden. Så det er egentlig ret fedt, synes jeg. Vi hæver skærbordet her. Højspændingsledning er tæt på. Så se. Jeg har ikke noget GPS på det her, så det er bare... Det er bare på gefylen. Det er ikke det bedste, kan man sige. Oh. Det er bare at køre rundt omkring. Sådan der. Jeg er faktisk begyndt til at tage en række mere end den skal, fordi jeg kører sådan ud over der. Nej, eller er det rigtigt nok? Nej, jeg kører sådan lidt ud over, så tager den ikke en række mere end den skal fra starten her. Ja. Det er sådan, det er så meget fornuftigt ud, den ordentlige blæse der, til at køre den ned. Og så kan den faktisk også, det kan rejse sådan halv skarp der. Sådan der, så er den faktisk drejer rundt. Så er det ellers bare derude af. Jeg tror lige, jeg prøver at se, om jeg kommer op og så får lavet sådan en valg der. Jeg har aldrig set før, så det er en af de mulige der. Det er at komme op og få lavet sådan igen. Den hele bare rundt der på en tallerken. Og mange meter på den, der er væk.
for on it. Okay, tanken den blev egentlig fyldt op, kan man sige. Ja, okay, og nu kom, det blev kørt over i sådan en rundball, der raslede sammen, kan man sige, eller rullede sammen. Men ballen den er ikke engang, altså. Okay, en tank fuld, det er åbenbart kun en halv ballen. Lad os lige prøve, lad os lige prøve at tage nogle, noget hjælp til her, så lige prøve at se, om jeg kan. Aflæs udfald, men lad os lige prøve det. Okay. Okay, det er alligevel lige så stor, som den skal være. Sådan der. Jeg synes, det er. Jeg synes, det er ret fedt. Så kommer lige sådan. Så kommer lige sådan en rundball ud med noget. Noget ulige. Det er sådan. Synes jeg i hvert fald sådan rimelig grineren. Yes. Yes, jamen jeg tror egentlig det var det for den her video, og bare lige prøve at lave en lille battle her, det har vi gjort nu, så tak fordi I så med, vi ses i næste episode, jeg skal nok love, der kommer nogle flere videoer her inden så længe, således at vi får spillet den mere frem med simulator 22. Yes, thanks for watching, bye!